Den første sodavandsautomat bag Big Cage eller ved siden. Nogle af siderne på Big Cage. Eller ikke gå ned mod pool. Eller gangene til pool. Må godt lov til Eller gå ind i jeres celler. Der er ingen trapper, må I røre. I må heller gøre nogen stiger. Hvis I vil Gelænder, må vi godt røre, ikke også? Vi må gerne røre gelænder, ikke også? Den stryger vi også, så I må heller ikke røre gelænder. Ej, Du er da så er der sur i intet dag, at er du lave. Han er sur i dag. Du må godt Jeg nogen stiller mig hen i- knapper. Du må godt nogen knapper. Jeg stiller mig hen i hjørnet og græder. Hvordan rører man en knap? Nej. Man trykker på den. Man må ikke trykke på nogen som helst knapper. Men vi kan kun bestemme, hvad de må gøre. Vi kan jo ikke bestemme, hvad de skal må gøre. Vi må godt sige, at de ikke må røre sodavandsmaskinerne eller sådan. Det kan man godt. Nej, vi må bare sige, at de ikke må gå forbi dem. Vi bestemmer kun områder, de skal være i. Så jeg må gerne røre gelænder. Det gør du bare for min skyld. Yay! Du Det har du ikke sagt, men ikke for. Står du oven på det, så er du i et område, du ikke må være i. Der Virkelig. kan du Men så det ikke kan komme ind uden det. Kan godt stå ved siden af det. Last request active. Det var så oven.